Chinky Winky! Itchy! Lala? Po! Yay! Vivi, no say the hi. We're making flowers. Der er en, der fortæller om noget. We're making flowers. Så sidder de og klipper. Klip, klip, klip. En tre. Eller et få. Klip, klip, klip. Siger det igen. Det er nok en blomst eller et træ eller alt. I'm gonna start painting my now. Ring der maler. I'm using white. Det er fint nok, du. Du sætter også stjerner på. Det vidste jeg ikke. I'm sticking my star on. Boop, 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 boop. Så er det sat på. Det er ham, der, det er ham, der sætter stjerne på og maler på stjernerne. Der sidder de og klipper. Der skal også tape på. Og det vidste jeg slet ikke. Med modulære voks. Into my plastic. Han presser. Så er den sat på. Nu skal jeg op og stille dem. Mine's going here. I vinduet. And here. Mine's going here. De ser flotte ud, hva? Farvel, siger de. Farvel, farvel. One day I went to see Tito with Daisy. She's my friend. We went to see Tito. Come and see Tito. Hi. Come on. Hello. Tito. I dag skal jeg lære guitar. At spille. En guitar? Så tjek det ud. Se, her er en guitar. Hvem vil spille på den? Du kan play this like that, I think. Se. No. Man kan skifte noderne. No. Nej. This is the wrong side. Prøv du at spille. Må jeg prøve? Jeg prøver lige. Dang, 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 dang. Dang, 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 ding. Dang, dang, dang. Nu prøver jeg at spille, okay? Down, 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 down. Vi danser rundt om, som ingenting. Vi danser lidt omkring. Det er sjovt at lege godt. Vi leger og sanger er flot. Det er sjovt at hoppe. Det er sjovt at hoppe så langt. Nu skal vi til at gå. Farvel, farvel, farvel. Bye.
Ha' det godt. Vi ses. Hej hej. Nu er der en dreng og en pige, der løber og hen og siger goddag. Siger drengen. Og nu taler drengen til fjernsynet. Og så kigger pigen. Og nu er der nogle ænder. Og nu går de ud til ænderne. Og nu kaster de mad. Og de spiser, og de spiser. Og så løber ænderne. Og så er der en and, der står på noget is eller noget. Og nu kaster mere brød. Og de dykker ned i vandet for at få noget brød. Så er der en and, der går op og tager brødene på sandet. Og der tabte hun posen. I threw my bag in the water. Og nu kaster hun videre. Some geese has come too. Drengen har ikke så meget brød tilbage. There's a duckling. Der er to ænder. Der var lige to stykker brød. I'm hungry. I'm a little bit tray. Og nu spiser drengen et stykke brød, som ænderne skulle rigtig have. Og der er der en and, der vifter med sin poter. Nu siger de farvel til ænderne. Og nu går det. Så kommer der sådan en pige, der så løber og løber og løber på græsset. Og så kommer og vinker tæt på Mathias på. Siger hun et eller andet. Så gemmer hun sig bag en sten nærmest. Som en eller anden muret, og hvad det er. Der er ved at mure nogle sten sammen med sin der pige. Med sådan både små og store sten. Og de ødelægger så stenen med en hammer. Som de så super putter på. Og så putter de sådan en flad sten oven. Og så taber pigen sig en lige oven på en mur, en sten. Og så prøver hun så også det der med hammeren og slå den i stykker. Pigen hun gør det ret langsomt. Drengen han må man sige gør det lidt hurtigere. Så kommer faren og så hvad det er. Og mærker stenen. Så siger han et eller andet. Så tager drengen så den der sten, han lige har hamret over, og putter så ovenpå. Og så tager de ind til sten, og putter ovenpå. Og så tager de ind til sten, og putter ovenpå. Først har hammeren, han må man sige. Og så nu, der piller pigen sig lidt ved nogle par løse sten. Sætter han så en til sten op på. Og en til sten. Og så kommer der sådan nogle
sten over alt nærmest. Og så vinker de så. Op ad den stejle bakke med græs. Kom, nu løber vi. Hej, jeg hedder Sofie. Vi skal ind i kirken i dag. Vi skal se, hvad vi kan. Der er sådan et stort tårn derhenne. Kan du se det? Der er en masse vinduer. Hvordan må man komme helt derop? Selvfølgelig, man går op ad nogle trapper. Lad os prøve det. Ej, hvor er det sjovt. Ja, nu er vi kommet op på toppen. Ej, hvor har han god udsigt. Se havet. Se, der sejler en færge. Den er meget mindre end os for at se det. Der er nogen ude i vandet. Se, nu skal vi puste den. Vi skal puste kirkeklokken. I, hvor bliver den flot, når vi har pudset den. Når vi har pudset lamperne, så bliver de dog flotte. Sådan der. Nu er det vist færdigt. Er det ikke her? Jo, det tror jeg. Så. Og nu er det ved at blive mørkt. Nu kan fyrtårnet, nu kan kirken, nu kan lysene lys. Goodbye. Farvel. Vi ses næste gang. Hej hej. Der er nogle drenge, der løber hen og siger goddag. Der løber de hen til fårene. Så løber drengene efter fårene. Og der er en dreng, der løber med en kæp. Og der er også en mand, der går med drengen. Og så fortæller drengene, hvor hårdt det er. Nu løber han hen til fårene. Der er en lille en, der også gør det. Så siger drengene, nu skal vi hjem og have mad. Og så kigger fårene ind på fjernsynet. Og så er der en hund og får. Så løber de efter fårene, fordi de skal have mad. Så løber hunden efter dem. Og nu går drengen, fordi han tror, det er et hårdt arbejde. Men de skal hjem. Og det gør hunden også. Og der er en til hund, der ligger ned. Og så løber de efter manden. Og manden løber, det gør fårene også. Og så løber fårene efter manden. Nu løber de den anden vej. Så løber de. Og nu løber de efter fårene. Og der er en dreng, der har gummistøvler. Nu løber de hjem og skal have mad. Der er mange får. Og nu siger de farvel.
Og så er der to piger, der vinker. Og så kan man så se en hund. Og de vinker, de vinker. Og råber lidt. Så kommer de over til hans far med hunden. Og så ser man lige hunden med det der hals, med sådan et halsbånd rundt omkring. Og så gør de et eller andet på ham. Og så stikker han snuden ind i skærmen. Og så løber de en lille tur med ham. Og som en barnevogn med siden af. Så har de lige slippet ham. She loves to run about. Så er der to Alice andre hunde, som hele tiden er tæt på at fange ham. Løber, så leger de fangelejet og sådan noget. Og de er hele tiden ret tæt på at fange ham. Så stikker de snuden ind på hinandens snude, sveder den lidt, så drikker den noget vand. Og så drikker han, så løber han en lille tur. Og så går de en lille tur. Where's Alice? Alice! Så råber hun lidt, og så løber hun. Og så kommer han endelig tilbage. Så går han over til en skål med mad og spiser lidt. Så leger de, at hunden sover. Så visker pigen lidt. Og så lægger hunden så imens. Og så vinker hun. Se, der er en dreng. Hej. Kom og hæk med ind. Se, det er nogle af mine venner. Nu skal vi op og se. Nu skal vi op og se i vinduet. Ej, prøv at se. Det regner. Der falder dropper ned fra tæerne. Ej, nu skal vi ud i regnvejret. Hov, jeg kan næsten ikke se noget. Sådan der. Det var godt. Så tager jeg også lige min paraply. Så er vi næsten parat. Vi mangler bare lige Jeppe. Nu kan vi gå udenfor i regnvejret. Kom. Ej, hvor er det sjovt at være herude i regnvejret. Kom. Nu løber vi. Ej, vi pjasker i vandpytter. I hvor er det sjovt at pjaske i vandpytter. Ej, se, der er næsten en hel å over græsset, som vi kan soppe i. Ej, hvor er det sjovt. Regndrupperne falder ned på næserne. Hop. Hop, lad sig. Hop, lad sig. Hop, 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 hop. Ej, se der en lang streg af regn. Hop, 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 hop. Hop. Vink, vink. 1, 2, 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. Nu må vi alle sammen hoppe ned i. Kommer ikke? Nå, de har ikke lyst. Nu må vi nok hellere løbe ind. Det regner så meget. Farvel. Ha' det godt. Og så løber de så. Og så vinker de så, når de er kommet lidt. Og så siger de så noget. Så kommer der sådan en gris.
der så går og spiser. Så kommer grængen, så der så står på sådan en lille hegnsning. Og så kommer grisen så igen, og så spiser. This is Mark Hollish's brother. Og det gør grisen så hele tiden. Så tager de den så ud af buret og går en lille tur med den. Så drikker den så noget. Og så, så tager de sådan en vandslange og putter sådan noget på. Og så vasker de den. Imens den får noget vand på sig, så går grisebassen så. Winnie has floppy ears. Og den går, og den går, og den går. Så kommer den så ud på sådan noget asfalt nærmest. Og der så stadigvæk er en pige med. Og en dreng. Now we're going to put Winnie in the field. Og sådan en lille spand. Så lukker grængen så sådan en port nærmest, hvad det er. Jeg ser nogle børn, der vinker. De sejler. De taler. De fortæller noget om sig selv, tror jeg. My name is Derek. My name is Camilla. My name is Kevin. I'm taking a photo. Jeg ser en pige, der laver nogle fotos. Smile, Jay. Cheese. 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 This is the button you have to press. Do you want to take a picture? Why is it again? Prøver en af drengene. Say cheese. Cheese. Say cheese. Cheese. Så siger. De er de skifter. Den er, de skifter med at tage et billede. Taking a photo. Why you? Skifter hele tiden. It's stiff. It's all finished. Is it all finished? Yes. You can't do any more. No, you could only go to. De går lever over til deres mor. And deliver it. Så afleverer de fotoet. Yeah. Og så skal du bare se alle fotoene. Jay. Jay's in there. Jeg stjæler nogle af de billeder. This is Kevin and Jay. This is me again. Vi spiller. Bye. Og nu vinker de. Der er en vindmølle. Der er nogle børn. I står lige om bag og spiller med drage.
en flyver rundt. Det er en sommerfugl. Så en Peter flyver rundt med et drag. Nu var den fløjet ned. Så prøver de at tage den op igen. Den vil ikke op igen. Michael tried to throw it up. It just kept falling down. Der er en ged. Der er en anden ø. Det er en luftballon. Han løber rundt. Hva? My beautiful butterfly kite fluttered the wind. Han der sidder nede ved sådan her ham, der leger med dragen. Der er vindmølle. They flew very high up with the clouds. I flottet dem drager. Flower, flower. Igen, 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 igen. Igen, igen. Igen, igen.